Bayern München-spilleren Javi Martinez er overrasket over, og han ikke er udtaget til Spaniens kommende venskabskampe mod Tyskland og Argentina. Javi Martinez var ikke blandt navnene, da landstræner Julen Lopetegui for nylig udtog Spaniens trup til de forestående venskabskampe mod henholdsvis Tyskland og Argentina. Offensivspilleren har tidligere været med til at vinde VM og EM, men har grundet flere skader ikke været i aktion på landsholdet siden 2014 med masser af kampe i Bundesligaen og Champions League. Havde Javi Martinez dog håbet på, at han havde hørt fra Julen Lopetegui i denne omgang? Nej, han ringede ikke og forklarede mig, hvorfor jeg ikke var udtaget. Ja. Jeg er klar over, at konkurrencen er stor og at der er mange gode spillere at tage. Jeg vil selvfølgelig fortsætte med at arbejde hårdt, men når folk spørger mig, om jeg er overrasket over ikke at være udtaget, så svarer jeg ja, siger han til ESPN 29. Og i Javi Martinez har trukket landsholdstrøjen over hovedet 18 gange indtil nu i karrieren. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.